Hej Per. Dejligt at se dig igen. Ja, tak. Hvad er sket siden sidst, vi har været herinde? Jamen, der er jo sket mange ting. Ligesom vi snakkede om sidst, I var her. Så sker der noget hele tiden. Ja. Og det var jo jul, og nu er vi i gang med sommersæsonen. Ja. Og som du kan se, jamen, vi har fuld knald på vores engangsservice. Og så har vi lige fået et helt specielt ting, nemlig noget vin fra Ukraine. Okay. Og det synes jeg lige, jeg skal vise dig. Jamen Per, vi går over og kigger på det her. Ja. Det er jo spændende, det her. Og det er faktisk noget vin, du i princippet ikke kan købe i Danmark. Det er fra Ukraine af, og det er faktisk noget af det bedste vin, man kan få. I hvert fald, hvis man ser på, hvor mange guldmedaljer, der er vundet rundt omkring. Okay. Vi har købt et restparti, fordi i den her tid, som det er nu, der er importøren desværre lukket. Så vi har købt alt det, han havde. Okay. Og der er en rødvin, og der er hvidvin. Der er 3 slags rødvin, 2 slags hvidvin. Og så er der en hedvin, som vi har herovre. Okay. Og det er fra noget, der hedder Massandra. Det er Sarens gamle vinslot, også i Ukraine. Det er meget fine hedvin, og der kan du få noget, der hedder en Tokaj-type, du kan få Madeira-typer, og du kan få Sherry-typer. Og derudover almindelig hedvin. Rigtig lækker vin, som har vundet over 200 guldmedaljer. Men ellers synes jeg, du skal se, hvad der skete heroppe sidste gang. Ja. Der vi gik og kiggede på det, der var det jul det hele. Ja. Og det er det så ikke mere. Nej. Jeg tror, jeg tager til dig, at vi skal lave en masse omkring legetøj. Ja. Og det har vi jo så her. Hold da, ja. Der kan du nok se. Ja. Og det skyldes jo en led i den lille plan, som jeg har snakket om før. Det er at sige, at legetøj tror jeg på, vi kan sælge rigtig meget af, når det bare ikke er for dyrt. Normalt så koster legetøj fra 100 kroner op efter. Mm. Og er du bedstefar og bedstemor med 10 eller 8 børnebørn og en pension, jamen så er det altså rart, at man kan gå ud og købe noget til en 5'er, som også har værdi. Ja. Så det er noget af det, vi satser rigtig meget på. Og til næste jul nu her, som kommer, der vil der blive fyldt op med legetøj herover også. Okay. Vi har så flyttet vores blomster herover i det hjørne her. Ja. Og du kan se, vi hele tiden laver om hernede af, ja. Og blomsterne de bliver så derovre. Det er kunstige blomster, ikke også, som vi kan sælge en masse af. Ja. Men hvad så med træet? Jamen sidste gang havde vi jo en frygtelig masse træ. Ja. Og som du kan se, der er ikke meget tilbage. Nej, det er det ikke. Nej, og når så det er væk, så er der selvfølgelig også en plan for, hvad der så skal ske. Men det kan vi da prøve at gå over og kigge på. Ja, du har så mange gode idéer. Hvad skal I være her? Jamen, hvad skal der så ske nu her? Det er jo det gode spørgsmål, og du ved, jeg har jo planer for alting. Så træet er ved at være væk, som vi har snakket om, og området her kan du se er under udvikling. Det, der skal ske nu, det er, at dyreartikler, eller hvad du vil kalde det, vil blive rykket over i det hjørne derovre, hvor vi i dag har noget maling, og vi har noget haveartikler. Og så vil hele området her, det vil blive til efter sommerferien, kommer der værktøj op. Og det vil være sådan noget håndværktøj og småværktøj, hvad du har brug for derhjemme, og sådan nogle ting. Og så kan du se heroppe, hvor vi har nogle dyreartikler, fuglekasser og så videre, og lidt haveartikler. Alle de ting vil blive rykket herned af. Og så vil der komme dyreartikler herover. Sidste gang vi var her, der var jo alle de nisser. Hvor er de henne? Jamen, de er jo næsten væk. Ja. Men det er de jo ikke helt alligevel. Nej. Fordi nu er det jo blevet forår og sommer. Og alt det der, som var julenisser og så videre sidste I var her, det er jo nu brugt til sommervarer. Og vi har lige fået et super tilbud i nogle rester i havemøbler. Og der kommer meget mere hen i løbet af den næste måned. Men det kan vi så lige gå hen og kigge på. Og næsserne, dem vender vi lige tilbage til. Okay. Se, nu er vi jo så kommet ned i de haveartikler, som jeg snakkede om. Du kan lige prøve at se stolen her. Fine stol. Aluminium. Vejer ingenting. Nej. Rigtig lækker. Ja. Sådan et sæt som det her, det kan du købe for 1.500 kroner. Normalprisen er faktisk 2.200. Men vi har jo så heller ikke så mange af dem. Og hvis du kigger der omkring, så kan du se, at vi har lidt af det, lidt af det og lidt af det. En dejlig stol at sidde i. Nu mangler vi bare rødvinen. Den har vi jo derovre. Så snakkede du lidt om næser, og der skal vi have fat i Connie. Ja. Hun ved jo alt om næser. Ja. Er det ikke det, vi gør, Per? Jo. Det er det, vi gør. En gang, min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til julebal i Nisseland, på med vandet. Nogle nye ting i år? Ja. Se, det var et godt spørgsmål. Nu har jeg jo arbejdet i sommervarer i lang tid. Ja, jeg tror, dem her, de er nye. Det er nogle af de nye ting, der er kommet. Ja, det er det.
Han er da sød, der er han. Der er meget forskellige. Rigtig meget forskellige. Nogle ting er der kun én af. Andre ting er der mange af. Ja. Og det er altid spændende at se, hvad der er i kasser. Der er mange samlere, og der er mange, der bruger det som souvenir og tager det med hjem. Ja, det er nogle gange mænd, de siger til konen, nu holder du altså, vi har ikke plads til mere. Og med juletosset, ja, jeg tror, vi er 2, fordi jeg kan se, at du er grov vild med den der. Jeg ved, du kender mig rigtig godt, Per, så hvad er lige, vi sagde? Vi sagde da morgen. Nå, der står du. Det var en ordentlig rundtur, du havde, Per. Ja. Jeg står her bare for at sige farvel og tak. Det var hyggeligt at møde dig, og jeg glæder mig til, at vi nok ses inden alt for længe igen. Det håber jeg også. I må komme godt hjem. Jo, tak. Hej. Hej. Det var så et indblik i Bille Persen til jer seere. Jeg håber, I har været glade for at se, hvordan det ser ud herude og fulgt med i TV Glads optagelser. Det er altid en fornøjelse. Og for at I kan finde os her i Ribe Industrivej, så er det også vigtigt, at I kommer, når vi har åbent. Det synes vi i hvert fald. Og til dem, der ligesom kan læse, har vi så lavet et flot skilt med vores åbningstider. Og er der nogen, der ikke kan læse det, så kan jeg selvfølgelig sige det. Mandag til fredag 9 til 17.30. Lørdag 9 til 15. Tak fordi I lyttede og så med.